igen og igen. Fordi jeg så mange gange, jeg har gjort noget forkert. Ja, jeg havde også prøvet at lave en til de her videoer, men så fandt jeg ud af, at lyden, det var meget dårlig. Så det droppede jeg. Så det var så det. Derfor så vil jeg faktisk over i en anden sted. Altså, jeg prøver at mine og sådan, men skete ikke så meget. Det vil sige, at jeg havde ikke lavet en video i lang tid, fordi den ene video, der gik dårligt, og så ville jeg ikke være sammen med nogle andre venner, fordi det tager min FPS ned. Og det var næsten det, jeg vil sige. Altså, jeg er ikke helt så god for, at jeg sidder her og taler, mens jeg laver parkour. Jeg er ikke så god til parkour, hvis jeg gerne ved det. Men det er i hvert fald ikke fordi min FPS. Nå, men alligevel så, ja. Jeg vil bare gerne sige det, fordi at så kunne jeg bare hygge med jer. Fordi jeg vil lave den. Jeg tror jeg har bestemt mig. Jeg vil bestemme at jeg laver en video hver uge. Hvis I vil have flere videoer og få flere kommentarer, så, eller jeg behøver ikke kommentarer. Jeg gør bare, hvis den her får en like, så vil jeg gøre 2 videoer næste dag. Okay? Så det er godt nok ellers. Der er ikke så meget andet. Altså, jeg vil gerne, jeg vil ikke sige, jeg vil ikke være en af de andre. Hvis I gerne vil subscribe, så subscribe. Men hvis I ikke vil, så gør det ikke. Det siger næsten ingen YouTuber, vel? Nej, jeg forstår jeg. Men, ja, det er bare sådan, jeg siger. Jeg vil ikke sige, at de skal subscribe. Der er ingen YouTuber nogensinde, som der har sagt det, vel? Godt, men alligevel, ses, og håber, I har haft en god dag. Ses i næste dag. Og undskyld, det er en smule sent, men det var fordi, jeg skulle over til et andet sted. Derfor. Ja. Men så ses vi. Hej. Og før der gør jeg lige noget, som jeg gør lige igen. Det jeg gjorde, hvor jeg gik i... Jeg gjorde lige noget. Det jeg gjorde altså også før, men den blev bare aldrig uploadet. Fordi jeg fandt først ud af, at volume, det var ikke så god. Good.